Nå venner, som I kan se, Selina er gang lort. Jeg har ikke sovet overhovedet i nat. Og jeg er så ked af det. Velkommen til den her video. Mit navn er Morten Laursen, og jeg elsker børn. Ja, som I nok alle sammen ved, så er en af verdens mest hadet, undskyld, Danmarks mest som I nok ved, så er Julie Kobia, den der YouTuber der, som havde rigtig meget drama forleden, og hun er rigtig meget hadet der for tiden. Jeg er så ked af det. Jeg siger ikke, hendes video er proppet med hate-kommentarer. Men det er det måske. Så i den her video, så tænkte jeg lige, at vi skulle læse nogle fede kommentarer, for I alle sammen ved, at jeres gode gamle pappa Motan elsker hate og salt for nyttet. Så nu synes jeg bare, at vi skal sætte ballerne ned, og så skal vi se på nogle rigtig dejlige kommentarer. Altså, hvis der er noget, der gør mig lykkelig. Så er det sådan noget, som 2. verdenskrig har været engang. Men når det er sagt, så elsker jeg salt. Så er vi lige så godt for kværnene. Salt i også. Det skal vi ikke spare på. Så her har vi jo LK-P's lille fine kanal. Med hele så mange subscribers. Hvorfor jeg har ikke så mange subscribers? Jeg er da sejere end hende, ikke? Jeg synes lige, jeg vil udnytte tiden til at lige at vise jer noget. Lad os kigge, om hendes subscribe-counter stiger eller falder. Der faldt den. Jeg føler, at vi kan sidde her hele dagen. Så hvis I ikke ved, hvorfor at hun har hadet hende her, Julia Kopia, så gå ind og søg på det, fordi jeg magter ikke at fortælle det hele. Men basically, så var der en masse drama, og ja, hun malkede situationen med den drama sagde rigtig meget, og der er rigtig mange, der bare sidder så sure på hende. Og hun lavede en video for godt og vel et stykke tid siden, hvor der hun ville prøve at starte på en frisk, og den startede rigtig, rigtig dejligt. Du er syg i hovedet. Du er så klam, Nea. Stop på YouTube. Please, vil du ikke snart dø? Like, hvis den so bare skulle tage hjem til sit hjemland. Der kan ikke komme for meget salt på. Jeg venter stadigvæk, men når det er sagt, så lad os gå ind på hendes nyeste video. Nå, vi er i Kuchang nu, og vi har den største seng nogensinde. Jeg kan smage mit eget blod. Lad os kigge på de dejlige kommentarer. Først så har vi en klassisk, vi kan ikke lide der like-dislike ratio. Det minder om min, dengang Morten Mønster, han så min video. Det var bare dejligt. Fuck dig, Dion, Fifi, Kelling. Hvorfor lyder det som sådan en rigtig dope rap sang? Fuck dig, Dion, Fifi, Kelling. Hvorfor laver du stadig Vidor? En skøn dag. Galt, din kanal er død. Det siger du ikke. Prøv at få at være helt honest, ikke? Det er mod i dagen, hun fortsætter. For der er noget at bygge op igen. God damn dead boy. Fuck dig, dit svin. Ingen gang ikke kunne views efter 3 uger. Så. Nu får vi lige den kristne tone på. Hallo. Ej, min arm gør fuck ondt. Hvis du ikke har noget andet at foretages. Hvad? Vil jeg sige, at du skulle slette din kanal? Du får ingen visninger. Ingen likes. Ingen kommentarer. Ingen kan jeg lide dig mere. Hvorfor har jeg hørt det for? Dræb dig selv. Altid kaos, så ved man, hvad mener det. Ah, du støtter jo kun den industri, ved du tager ud og ser elefanterne. Som kigger på sig selv, eller hvad? Vis os din fisse. Er du single? Simon Hemmingsen, du er en fucking kongen. Du er her med at opnå mit subscribe. Værsgo. Hvad, er der allerede flere comments? Hvad er det her for noget scam? Mega god video. One. Hej, kan du ikke lave flere af de der videoer, hvor du ser music lys? Oh my god, I fucking gay! Jeg føler, der er masser af sjov endnu. Jeg havde ikke regnet med, at det blev så sjovt. Holy shit, der er ikke mange kommentarer. Dyrplageri og elefanter fanget. Oh, der er ikke nogen gode der. På, vi skal have en rigtig saltet video. For eksempel... Oh, der er med 34k der. God ratio, god ratio. Ikke tro, du synger godt, ærligt. Men syng hun i videoen. Fucking copyright, wow. Men hvordan kan hun ikke have fået copyright strike for det der? Det er Casey. Hvor er alle de spicy kommentarer? Jeg skal bruge spiciness. Spicy meat. Yeah, boy. Din mikrofon er ikke så god. Hvad skal det der betyde? Velkommen tilbage til Julie Kobe reagerer på internettet. Det er virkelig lang tid siden, jeg har lavet en video i den her serie. Som I kan se, så har jeg fået et nyt dyr. Som I kan se, jeg har sat min mikrofon, og jeg er simpelthen bare så glad for at give fucking mange mennesker cancer. Fucking ho. Jeg mener det. Hvorfor sker der ikke noget? Jeg kan ikke have noget content. Jeg hader YouTube. Jeg mener det ikke YouTube. Nå, jeg tror vi har set nok. Hvis I kunne lide den her video, så smid en like. Please skriv en kommentar, fordi der er ingen, der skriver kommentarer på min video. Jeg bliver bare så hissig. Og husk at subonere. Hvis I kunne tænke mig, at jeg skal se nogle andre kommentarfelter på andre kanaler, som heller ikke kan lides. Ligesom mig. Så skriv det til mig. Send mig en DM. Bare slide den fucking hard in, boy. Og så ses vi i næste video. Kan I have det super duper hyggeligt. Rul den intro. Nu. Salt. Salt. Miki elsker salt. Jeg kan godt lide.
Nu!